Hej venner. Jeg står her sammen med vores Delta 17 termoform havkajak. Delta-kajakkerne er produceret i Canada i den her termoform, som er en plastiktype, hvor den er formpresset i et stykke, hvorimod traditionelle plastikkajakker er rotationsstøbt i plastik. Det giver en utrolig slagfast konstruktion og en meget, meget lav vægt. I det her tilfælde der står jeg med en 17-fods kajak, altså en kajak på 5 meter og 18, som har en samlet vægt på kun lige omkring 22 kilo. Det gør Delta-kajakkerne til nogle af de mest robuste og mest let håndterbare kajakker. Derudover så har termoformplasten en helt særlig flot finish, som giver den her nærmest glasfiberkajak lignende udseende, hvor den altså står rigtig flot og blankt. Det er et materiale, som er rigtig nemt at arbejde med. Det vil sige, at hvis man skal foretage reparationer eller andet, så er termoformen altså lige så let at reparere som for eksempel en glasfiber. Det er dog meget sjældent nødvendigt, da en kajak som den her kan tabes fra meget stor højde og kan tåle både slid og slag, uden at det altså går ud over kajakkens konstruktion. I Delta-kajakkerne der har man et helt specielt lækkert sæde, et kontursæde hedder det også, og det har en rigtig god rygstøtte, og man har altså mulighed for at justere bare med håndkraft. Kan man altså presse de her sæder i den position, som man ønsker at have. Derudover så kan sædet justeres frem og tilbage ved at løsne sædet ned for neden og trække sædet frem og tilbage til den position, som man ønsker til den person, der skal bruge den. Delta er også kendt for deres lurer, både i forhold til dagslurer og til opbevaringslurer. Det er altså sådan et press-lock system, som gør, at man ret nemt kan afmontere sine lurer og montere dem igen, frem for de traditionelle gummilurer, som godt kan være lidt genstridige, især nu her, hvor det er koldt. Delta-kajakkerne findes i flere forskellige størrelser. I den her serie, som hedder Delta 15, 16 og 17, der er det vi kalder performance-kajakker. Det vil sige, at kajakkerne er udstyret med enten et ror eller finde, og altså her, hvor man får den bedste kombination af både touring og leg. Hvis du har lyst til at vide mere om vores Delta-kajakker, så hop ind på kajakforalle.dk eller besøg os i vores showroom. Rigtig god dag.